The worst I could want. Hvem er den sidste? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, man passer på bag. Han er på trappen, tror jeg. Ja, han er på stairs. Ja, han har defuser. Han planter op. Jeg har åbnet, så du kan crawl op i attic. Han er jo pillet ud. Han er oppe på attic. Ja, du kan godt lunge, men han er oppe. Dårlig hitrate. Så skød han lige i bæret, man. Flot ting. Blæt!
get shark, ew. Oh my god. I'm behind. Han kommer mod døren, han kommer mod døren, han er ved døren nu, han er ved døren nu. Lige udenfor. Han kommer ind. Sådan. Blander. Boy. Jeg sender det til dig på Discord. Det er faktisk et vigtigt budskab. Er der nogen af jer, der har åbnet døren ud til balken? Der er en her. Så er der en. Der er to her. Oh. Vibes, der er en på ping. En på ping. De skal gå hjem, så.